så vil jeg løse opgave 5 fra prøven Matematik BHF uden hjælpemidler december 2014. Ja, opgave 5 går ud på at undersøge, om store f af x lig 2x i 4 minus e i x plus 7 er stamfunktion til f af x lig 6x i 3 minus e i x. Og det kan jeg jo undersøge ved at differentiere store f af x. Fordi at påstanden er jo sand, hvis store f af x differentieret er lige med f af x, så det kan vi lige skrive. Så jeg skriver, at jeg vil differentiere f. Og f mærker x finder jeg ved at differentiere ledvis. Og først så skal jeg altså differentiere det her 2x i 4. Og der bruger vi jo en regel, der siger, at man differentierer sådan en potensstørrelse der ved at tage eksponenten og gange med det, der står foran x. Og det giver jo så 8, nemlig 2 gange 4. Og så skal vi skrive x, og så skal vi gøre eksponenten 1 mindre. Så det bliver altså 8x i tredje. Og så differentierer vi det næste led, og det er jo næsten verdens letteste funktion at differentiere e i x, fordi den er lige med sig selv. Så det bliver jo bare e i x. Og så skal vi differentiere 7, og differentialprocenten er en konstant 7. Det giver jo ikke noget bidrag, det giver 0, og vi behøver hverken at trække fra eller lægge dæk til, når det er 0. Så vi behøver ikke at skrive plus 0. Nu har vi differentieret f mærker af x, og så kan vi jo lige se, om den ligner f af x, eller om den er lige f af x. Det er den jo ikke. Det ses f mærke af x er forskellig fra f af x, og derfor er der ikke tale om nogen stamfunktion. Derfor er store f ikke en stamfunktion til f. Og det var sådan set konklusionen. Jeg kunne, i stedet for at skrive derfor er, så kunne jeg også have skrevet konklusion kolon.